I skal nu se en række videoklip for spontant opståede situationer i børnehave. Og i de spontane situationer kan det være, at børnene for eksempel tæller. Det kan være dukker eller sten eller noget andet materiale, der er på legepladsen. Og det kan også være, at de sammenligner forskellige materialer. Hvad er tungest? Er det plastikspanden med sand, eller er det skoven? Som pædagog kan man i de spontane situationer hjælpe børnene med at give dem nogle matematiske ord og begreber, som understøtter situationen matematisk set. Og det vil være det, som vi skal se i de følgende filmklip. Det var hurtigt. Det er et halvt minut. Vi skal se en situation nu med nogle piger, som laver mad af sand og vand. Og prøv at lægge mærke til, hvilken betydning at tallene har i deres madlavning, og hvilken betydning det har, at pædagogen kommenterer og stiller nogle spørgsmål, for det giver børnene mulighed for at udvikle matematisk opmærksomhed. Kan det ikke nu, Jan? Ja, det smager hakkes. Det har I da. Nej, det er I. Det er der så der. En klump. Fem klumpe. Fem klumpe. Okay, så må du hellere få fem klumpe i. Der er nogen, der siger, Frida, hvad er fem klumpe i, Frida. Hun har puttet to i. Hvor mange mere skal der i, så? Skal vi ikke putte dem sidste i? Tre. I situationen der ser vi, at de her piger selv opfinder måleenheden klump, og vi ser, hvilken betydning det har, at de bruger tal og får erfaringer med at måle midt i deres leg. Vi ser også, at der er en pige, som bruger fingrene som støtte, når hun skal finde ud af, hvor mange klumper, der mangler midt i denne her madlavning. Og det er en situation, hvor den voksne griber de muligheder, som opstår midt i en leg, til at berige situationen, så børnene får mulighed for at udvikle deres matematiske opmærksomhed. Vi skal se en situation nu med nogle piger, som laver sandkage. Og prøv at lægge mærke til den gule sandkageform, som bliver dækket helt i bunden af sand. Og læg mærke til, hvordan at pigen fylder i og hælder ud, og på den måde får erfaringer med at måle midt i sin leg. Og læg også mærke til, at pigen har en fornemmelse af tid. Hun siger, det tager lang tid. Smør det rundt i kroppen. Indtil der ikke er mere god. To klumper. Ja. Så sætter vi det på plads. Så sætter vi det her. Mhm. En klump er det. Bare en bærne. Okay. En skefuld. Ja. Så spreder vi det rundt. Piller vandet ud. Hvor meget er det skal der i? To halve skefulde. To halve skefulde. Okay. Og det er rundt med fingrene. Det tager lang tid at lave en suppe. Ja da. Og meget mel her. Hvor meget mel var det? En hel skefuld? Ja. Er den fyldt op så? Ja, men der er så glasur på. Åh, selvfølgelig. I situationen har pædagogens spørgsmål og kommentar afgørende betydning for, at matematisk opmærksomhed kommer i spil midt i pigernes leg. Og det er faktisk pædagogen, som indfører denne her måleenhed skefuld, hvilket fører til, at pigen selv kommer til at bruge det og omtaler to halve skefulde. Vi skal se en situation nu med nogle børn og en pædagog, som leger sørøvere.
Og prøv at lægge mærke til, at de har fundet en skat, og de taler om, hvor stor den er, og hvor mange guldmønter, der er i den her skat. Nej, der er 1000 milliarder uendelige. 1000 milliarder uendelige guldmønter, så er det godt, det var sådan en stor spand. Jeg tror ikke, det kunne være derinde. Så skal vi tilbage og splitte alle guldmønterne. Ja. Jeg vil have 800. Jeg vil have 100 milliarder. Nej, det kan du godt. Det kan jeg ikke. Man skal have 2 af hver, eller 3 af hver, eller 10 af hver. Så vil jeg helst have 10 af hver. Det vil jeg også. Ja. Alle vil have 10 af hver. Jeg håber, det er 10 af hver. Ja, de har fundet den her skat, og de skal finde ud af, hvordan de vil fordele den imellem sig. For skal man nu have 2, 3 eller 10 af hver? På den måde får de en samtale om tal og om størrelser og om fordeling. Og det kan man jo afprøve i praksis. Hvad nu, hvis guldmønterne for eksempel er sten, og hvordan kan man fordele dem på en færre måde imellem sig? Vi skal se nu, hvordan samtalen fortsætter mellem de her børn og pædagogen. Der er noget guld for to, for det er der mig, der vil jeg så have. Nå, okay, du får lov at bestemme. Hvor mange skal du så have? Og vi får kun 2. Og du får 1000 milliarder uden. Og jeg får 1000 milliarder uden. Og I to. Hvis nu er lille, så skal de have 2. Hvor er de kun 2 guldmønter? At fordele sådan en skat imellem sig involverer både noget matematik, men også en fornemmelse af, hvad der er fair. Og det betyder, at det både er sådan noget som matematisk opmærksomhed, der kommer i spil, men faktisk også nogle demokratiske aspekter. Når man som pædagog så at sige tager sine matematiske briller på, så kan spontant opståede situationer invitere til matematiske samtaler med børnene. Gennem pædagogens empatiske og nysgerrige måde at spørge ind til børnenes leg, bliver aspekter af matematik såsom måling og tal gjort til genstand for en fælles opmærksomhed. Pædagogen spiller en vigtig rolle med at udfordre børn i deres matematiske opmærksomhed, som netop bliver udviklet i samspil med de professionelle i dagtilbud. Situationerne her er for legepladsen, men andre udrum kan også være en god måde at skabe matematisk opmærksomhed på, og det kan f.eks. være en tur på stranden, en tur i skoven, det kan være en god tur på kirkegården eller leg på idrætspladsen. I det her tema om matematik på legepladsen er der fortrinsvis fokus på verbal kommunikation, men andre former for kommunikation som kropslig kommunikation er også væsentlige i matematisk opmærksomhed i dagtilbud.